Ja, det kan ikke kun gå. Fordi vi også bliver ligget, fordi vi også bliver ligget dagerne. Ja. Det kan du ikke, så skal du høre, fordi han har fint at gøre på, men det kan du ikke noget. Nej, det er godt nok. Men det gør de altid. De ruller dem lige sammen der. Ja, ja. Det er problemet, at det kan være langt til hjem. Så kunne vi have en stand af familiekommende ja. Derovre. Men det han er med det. Det ved jeg ikke, det er noget barnebarn. Og det her på Sinde, så de står i. Ja, for jeg har troet. Åh, oh, hej. Ja, du tager sådan her. Men det bliver der røv. Nødeligt. Jo, jo, det har den. Den kommer, ja. Radio med, men så siger han, så må du gå hjem på børnene i tøj. Og så siger jeg, nu kommer de, vi kunne jo se dem. Ja, ja. Og så sker det. Så det er ikke noget, de har gjort selv overhovedet. Hva? Det kan ikke være håndgranat, det der. Nej, det er i hvert fald den større springlæring. Hva? Det er den større springlæring. Ja. Det er helt sikkert. Og det er sikkert på en formdagen, der var der jo nogle priskæmper heroppe. Ja. Fordi de har taget en vogn og ja, ja. Et andet. Ja, det ved jeg godt. Ja, og der kom Knud nemlig hjem, og så er de jo gået igen. Ja. Vi spiste sammen den dag, jo. Nede ved Gurli og hende. Ja. Og så kom de hjem og skulle spise, så sagde jeg, ja, de vil, friskammer, de vil så gerne tage fra. De har skudt dem, hvis ikke de rejste. Om det så var lagt til dem. Ja, det ved man da ikke. For de... Det er rigtigt nok. Hva? De skulle jo op og samle op bagefter. Ja. Og derfor jeg holder sådan på, at det skal skrives i avisen om det der, fordi... Og 40 år efter, vi var nede ved jer, så 14 dage efter tog vi en tur til Tyskland. Og kom ned til CV en ældre her, vi har en dame her med, fra Ærestad. Og jeg ved jo, nærmere vi kom til Tyskland, så snakkede de jo krig, ikke? Og så siger han, ja, det var jo 60 stykker, der gik på Dannerhøj. De har jo lag med det, så sagde Niels, det eneste han sagde til ham, det var, han sagde, ja, det kan jeg nå til, så det passer i hvert fald ikke. Og nu har vi haft aviseren. Jeg har den Aalborg Amtstidende. Hvor det står i? 14. maj 15. Hvor det står i? Ja, det er værd, han bor. Erkendinger. Der kendte han og der kendte jeg jo noget til det. Men jeg har en hel del af aviser sådan, hvor der, når der var sådan særligt, så gemte man det. Og så spurgte Olle. Så spurgte Olle Streng, jeg har farfar ikke nogen aviser. Jo, der er en for skrive noget i skole. Så fandt jeg så her, og den der for amstil. Men jeg navner det hele. De samme tyskere, som lærer sig her i skoven og smed deres våben, så må jeg med til at indkvartere ned på Døbe Hovedgård. Nå, ja. Hvor hen siger du? På Døbe Hovedgård. Nå. Nå. Så er vi laden der. Ja. Var du i frikæmper? Ja. Nå, hør på hænderne nu. Ja, de har noget med
Det var de også. De skulle i hvert fald have kære Tyskland til. Ja, det var det, de skulle. Der var jo noget og med... Og der er de aldrig fundet der, det de våben. Har I det? Ja, men det var nok Henning og Knud. Ja, det var sådan. Så det ved du jo, hvor den er så. Nej, det ved jeg. Ej, det var mærkeligt, for der om fredagen... Jamen fredagen, der kom de med Falco, den her store hund, og så med en våben til Henning og Knud. De skulle skyde dem, de kunne jo ikke. Og det må være bedre fredag, ja, det må jeg være. For vi kørte hjem til far og mor nemlig. Og så da vi kom hen til haven, der har vi jo herude der. Så sagde jeg, nu der ligger Sørm og håndgranater. Så holdt jeg cykler, men så gik hjem og ringede til modstandsfører, der andre, som var børn, og de havde smidt håndgranater. Så kunne han skidt ikke hen om søndagen og røre ved dem. Selv deres rifler efter lå. Hvad? Selv deres rifler efter lå. Bare har vi store kasser med ammunition. Nå, var det dem, der blev indkvarteret, var det tropper fra Norge? Det var SS'er fra Norge, ja. Nå, ja. Sådan her hul. Og det var rigtig arigt, at de skulle gå der fra Dybler om morgenen, fordi ingen børn havde fået. Nå. Og så holdt de jo rest her, for der var mange. Men de slæbte jo på alt muligt. Jeg tror, det var en hævnat. Det tror jeg. Jeg ved ikke. Det ved vi aldrig. Det vil jeg ikke få svar på. Det kan jeg godt tyde på. Yes. Det er sket. Men det eneste, jeg kan huske tilbage til at knude, det var den her bare krop. Og jeg fik ham heldigvis ikke vendt op, for jeg spurgte bedst for, han sagde, at han var i stykker for ham. Ja. Men der kom Svend. Svend fra... Far var også mere oppe. Ja. Carl Nørre, må ikke han har lidt oppe i træerne? Det så jeg ikke. Jeg kom først til Henning. For der kom et par piger og to drengene. Jeg kom først til Henning. Han blød jo over det hele. Men så opdagede jeg den her bare krop. Og så kom Svend fra Skindberg. Så tog han mig og sagde, vi går hjem, vi skal ikke se mere. Han har selvfølgelig set mere end mig. Men der er noget, vi aldrig får svar på. Hvorfor og hvorfor. Næste gang, så kan jeg finde op, kan jeg sige. Hvad? Jeg har ikke rigtig kunne finde op, når jeg ved. Nej, nu kunne jeg heller ikke. Nu er jeg også 10 år siden. Det synes jeg, det var. Men det er flere spørgsmål mig efter, hvorfor ikke vi rejser trækors. Det er en tid, hvor jeg mor. Så når ikke folk kan finde ud af det, så er det ikke meget. Det bliver så kun. Det kan jeg. Ja. Fik du ikke nej i første omgang? Hvis der var sådan noget. Fik du ikke nej i første omgang? Nej. Hvad? Nej. Nå, det sådan stod jeg, det er jo opstanden, ikke? Og det var Scavenius, der havde ham. Nå ja, det skulle. Han var jo tysk og venlig, ikke? Ja, det skulle. Det er sikkert. Ja, de kom i taxa. Nå, gør det? Ja, det gjorde min mor også, for han kom på syg. Og så... Og hun sagde, at Malte, hun ville falde ned af stolen. Og det var så smertigt at få nogle år tilbage derude på kirkegården. Det er da ikke ret lang tid siden. Så kom der en fisker, ja. Og så kom han hen og til hækken, så sagde han, jeg kender dig dig. Om jeg fik dig, så siger han så, jo du, jeg glemmer aldrig, jeg var ned fra pulsen dernede, i sit hus med et sted. Og han måtte ikke gå ned og fiske i årene, da han blev uden hans far og mor. Se. Så de går hen og sov til. De sov til middag, altså. Ja, så gik han hen og fiskede i år. Han gjorde aldrig mere, for der, han kunne høre det der. Ja, han sagde, det gør sådan noget sug i vandet i bækken. Ja, der, det er det. Ja, det er helt. Jeg gik ned i missionshuset i Dybberg, og med derinde for til flygtninger der. Ja. Og det er også mærkeligt. Ja, så langt hen. Ja, det er jo sgu, det er en almindelig. Ja, han er jo ikke noget, det var min bror, der gik over. Nej, to. Det var også hårdt for bedst far og bedst. Ja, det var det. Meget. Det tror jeg, der popper. Det er noget, der... Hvor gammel var de dengang? Ja, så er bedst far, han fødte 85, Ja, så er de jo... Ja, jeg mener, han fødte 85, synes jeg, jeg husker. Han fødte... Du har født på hans fødselsdag. Det er 5. Det er, hvad der... 85, 45, han er med. 105. 1885, synes jeg bedst var at føle. Kan det ikke passe? Ja, det er bedst, kan det passe. Han kan være 60 dengang.
Nej, han blev 60 den dag, du blev født. Nå. Nej, da du blev 1 år. Okay, ja. Så er han så født i... Men du, det var jo også 2 måneder før, du blev 2 år. Eller 3 år. Jamen altså jeg blev 1 år i 43. Det vil sige, at så er han født i 83. Og så er også en ting til at huske, det var altså ham, Falkmanden, så kørte han jo med hende. Og så skulle han jo, så havde de jo renset vognen der, og så skulle han ind i soveværelset. Og han stod og fløjte, man siger, så. Men det var hans reaktion, ikke? I sav 3 af, så de var egentlig selvfølgelig ikke lægge alt det der ind, som var til han hans næste gang. Det var jo Knud og hende. Jeg tror, og Karl i samme godt, men det gør jo ikke flere dage, jeg gør ikke. Det er også en halv. Yes. Ja. Men jeg vil jo nok sige, at Stine Nørre, hun har måske nok en mærkelig ind, men hun har også haft svært. Ja, det har hun da. Hun har haft svært. Vi andre slap jo for at komme ud til hende. Hvor stedet kom hun ind? Jeg tror mange steder, dengang drengen han var i 8 år, der måske var i lige forskellige skole. Og det er jo det, når han kommer ud til en mand. Ja, det ved vi godt. Hun var nede i Frederik med Ikaster dernede. Ja, det var hun til sidst. Hvis forældre, hvor bor de henne? Jamen hun havde kun en svigermor. Det kom fra Fyn, gjorde det ikke? Ja, det var en svigermor. Det var Karls mor. De andre var her ikke mere. Hun havde ikke noget der hjælp. Og derfor var vel også bedst for at lade mig ind kom der. Men det er heller aldrig generet mig, aldrig. Det var som det skulle være. Han holdt jo på, at de var fuldt af i døden. Nå. Så. Nå. Skal vi hjem, Arbjørn?